Og velkommen til Wine Factory. Jeg sidder sammen med Tobias, min gode kære ven. Dag, og jeg sidder hedder Morten Bager. Nå, Morten. Ja. Så sidder vi her fem igen. Sidder vi igen, og hvad skal vi? Vi skal smage på lidt fransk vin igen. Lidt, som vi er rigtig, rigtig glade for. Ja. Vi skal smage på lidt nogle af de aller klassiske franske vine, vi kender. Og det er ligesom for at få en fokus igen på det sydfranske. Vi skal ned i Rome, vi skal ned og smage noget Chateau de Pape. Og så også for at gå ind og kommentere på en af de mere klassiske overgange i Bordeaux, som vi gør her med 06. Og i forholdet mellem 04, 05 og 06 årgangene, den kommer Morten ind på lidt senere. Det skal Men med altså sådan nogle af de klassiske vine fra Frankrig, som vi skal prøve at få en bedre forståelse for. Og jeg synes faktisk, vi skal snakke med Chateauneuf'en. Ja, ikke? Chateauneuf de Pape, så er vi nede i Sydruen, den største vin, kan man sige, fra Sydruen, helt klart den mest kendte vin. Der er sket meget inden for Chateauneuf de Pape. Det er blevet troligt drukket meget i 80'erne. Det, der skete så meget, det var, at kvaliteten faded fuldstændig ud. Det blev meget standardvine, samtidig med, at prisen var høj. Så det blev meget kedeligt vin, men sådan inden for de sidste 15 år, der er kvaliteten steget virkelig meget igen. Og mange producenter laver super lækker Chateauneuf de Pape nu. Det, stilmæssigt kan det skifte meget. Mange laver elegante Chateauneuf de Pape med meget granache i, ja, sådan så det er elegant. Det kan nemlig gå fra den helt elegante til den ekstreme, altså meget powerful. Præcis, hvor der måske mere syrah, og det bliver mere fede, tungt, fede, lækre, dybt, kraftige ting. Ja. Og det er bare sådan, hvad man kan lide af de forskellige ting. Ja. Vinen, vi skal smage i dag, den er fra Chateau de Vaudieu. Vaudieu. Yeah. Og det er fra Philips & Wine, og den står til 129,95 eller 130 kroner. Og der er en winemaker-familie bag, og det er så det, der hedder Famille Bréchet. Og de er femte generations winemaker. Så man må sige, at viden må være i orden her. Men udover det, så kender jeg faktisk ikke producenten, jeg har ikke smagt det før. Chateau de Vaudieu fra 2009. 2009, genial overgang i hele Frankrig faktisk. Hele Frankrig, specielt også på Bordeaux, gør de jo fuldstændig hype også. Præcis. Og det er de også dernede. Nå, jeg kan sige, altså, ellers så anbefaler typisk, at vi er med nede, altså 2007. Ja. For det er med en masse 09, skulle simpelthen også være super sur. Ja. Så ja, så vil jeg snakke om Chateauneuf lige der, så lad os prøve at smage på det. Klassisk. Meget klassisk. Ja. Grenache. Den har det her sådan hvide peber, så har den nærmest sådan noget viol, ja, også lidt. Hvid peber, og der kommer noget af det der, altså der gemte jordbær, ja, sådan noget meget, meget gemt jordbærgrød. Små jordbær, gemte meget små jordbærgrød, så kommer der lidt tobak. Ja. Forholdsvis relativt meget aromatisk tobak. Det er faktisk rigtigt. Der er sådan lidt sødlig tobak, så har de her sådan små skovjordbær, sådan lidt, ja, lidt krydrede jordbær nærmest. Lidt hvid peber, og så har den det der, som noget af det der, jeg også føler nogle gange, altså i Barolo, der har det der sådan et rosenblad viol til. En, ja, lille smule af det. Den kan godt snakke, så det hænder lidt ordentligt. Altså det er ikke, ja, Barolo overhovedet, men nej, den har lidt af det der. Helt klart. Og faktisk på farven relativt lys, det er jo godt forstå mig, der var en hel del grenache. Udover grenache skal det selvfølgelig være syrah, som jeg også har været inde på, ikke? Der er op til 13, der er faktisk med de hvide, så er der faktisk endnu flere druer, man må bruge i sådan et par. Der er utrolig mange tættere druer. Der kommer nogle meget elegant. Elegant, men der kommer nu sådan nogle, der kommer jordnoter fra. Ja. En god jordbundsnote kommer der frem. Det er godt. Det komplementerer den godt. Synes jeg, at det er. Jeg vil anbefale den her til folk, der godt kan lide Bourgogne. Fordi jeg synes, det er så elegant i det. Og det er jo tit det, man ser faktisk. Ja, hvis det er en forholdsvis kraftig Bourgogne. Jeg synes godt, du kan få nogle andre Bourgogne, som er meget mere elegant end det her. Helt, jeg synes, den har masser af frugt, masser af det jordbund, hvor der skærer meget igennem. Men jeg synes, at de noter er holdt i en elegant stil. Jamen, det er og jeg vil sige, det er jo tit det, der faktisk sker med. Altså folk forventer typisk store, kraftige ting, når vi snakker om Sydfrankrig. Og derfor forventer de også, når vi snakker Rhone, fordi det ligger jo i Sydfrankrig. Men faktisk tit er det sådan, at både Nord-Rhone-vin, specielt Nord-Rhone-vin, men også nogle gange for Syd-Rhone, kan være utrolig elegant, og specielt når de bliver ældre, være sindssygt elegant i det. Og det synes jeg, den klarer faktisk rigtig, rigtig godt her. Hvis man skal sige noget lidt negativt, så er det måske, at den ikke er verdens mest komplekse ting i forhold til prisen. Altså 130 kroner, det kan du snart få mange gode ting for. Det er relativt billigt for en Chateauneuf de Pape, men du kan sagtens få mange gode vine for det. Og
vi sidder og kører rundt i de samme 3-4 noter hele tiden. Ja, det er godt. Ja. Der kom, jeg finder sådan lidt bladnoter, og det er faktisk på den gode måde den her gang. Der kommer sådan lige ligesom en grøn note ind over, det kan jeg faktisk godt præcis, lide. Præcis, men det er ikke for det er ikke ubehageligt. Og den er sådan, altså det er jo tit det, man får i yngre vin, det her sådan lidt grønne note, ja. Men den er ikke for voldsom. Nej. Jeg synes faktisk, det er elegant, og jeg synes faktisk, det er skide godt, og er et elegant stil at være. Er det noget af det bedre Chardonnay, jeg har fået et stykke tid, faktisk? Det var, jeg er positiv over det. Jeg kender ikke producenten, men... Hvad er det, point til sidst, eller hvad? Ja, lad os tage Bordeaux først. Bordeaux 2006, Pomerol, fra Chateau Aumale. Aumale. Samme pris. Samme pris, ja. Det er selvfølgelig en helt anden vin, de bruger selvfølgelig det samme bror. Højre bred i Bordeaux. Bordeaux deler op i to brede, der har været vandet på 700 gange. Det skal vi ikke. Men Malot baseret generelt, og det er den her højst sandsynligt også. Malot, de vokser bedre i den her lerede jordbund, som de har, og derved også koldere jordbund. Holder med bedre på regnen. Og i og med, at Malot er en tidligere modende druen Cabernet Sauvignon, så vil der gerne være, den kan godt tåle de her kolde jordbund. Så den kan altså godt modne på højre bred. Og derfor bruger man den også typisk der, hvor man på venstre bred, altså Margaux og Sauvignon og alt det andet. Ja, velkommen tilbage. Der var lige en lille teknisk fejl. Ja, det sker nogle gange, men... vi har rigtig mange tekniske fejl. Vi er ikke brof. Det er vi ikke. I hvert fald ikke med hensyn til det tekniske. Der er vi jo nogle af de... Nej, vi håber et par år mere. Morten, du er i gang med at fortælle noget om årgangene. Det var og jeg synes, vi skal prøve... Altså 06 er for mig at se en af de... Det er nok den sidste klassiske årgang, vi har haft. Klassiske årgang, nemlig, ja. Som altså super godt år stadig, men klassisk. 05 taler rigtig mange om. Det er jo hjernedødt godt, siger de. Men det, der var lidt mere varme. Der var lidt mere fedme i vinene. Og det her på Winefact, så vil vi gerne være for uden det, faktisk. Vi vil gerne have de klassiske. Nogle gange kan man selvfølgelig godt vil have det, men generelt 04 06 bedre klassisk årgang. Og det er lige det, vi kommer til nu også, er 04. Igen også klassisk kvalitet, måske endda bedre end 06. Det synes jeg. Ja. Helt sikkert. Så 04 har vi også oplevet nogle rigtig fantastiske vine i årgang 04, som har været simpelthen genial. Virkelig klassisk, ikke for meget frugtig dominans, som der nogle gange godt kan være 05, som jeg sagde. Og ligesom 06 en gennemårgang. Ja, helt sikkert. Altså, og skal man sige, inden for store produkter er alle årgange stort set der gennemårgang, men jeg vil sige specielt altså 06, klassisk ting. Noget man sagtens kan købe en kasse af og lægge hen, hvis det er. Ja. Igen er det Philipson. Igen er Philipson. Mange tak til Philipson, som har sendt et vin til os her, og som sagt, Moral, der var Morten inde på. Chateau Aumale. Duften. Faktisk god volumen på duften, god power. Hun har været for meget, stadig afgrænset. Jeg synes, det er meget klassisk. Ja. Jeg synes, det dufter skidegodt. At man endnu mere end før får de her violrose noter. Og så er der lidt landligt og lidt jordet. Der er sådan lidt ristet topsoil, ristet jord. Sådan. Ja, det der, det er lidt toastet der, det kan jeg godt føle, men jeg synes alligevel, at frugten, den træder sgu meget godt frem, synes jeg. Ja, der er sådan et blommeskin, der er sådan en kan man sige, det er ikke det her mørke kirsebær, men måske lidt lettere. Lidt lettere kirsebær, det vil jeg også mene, det er. Det er ikke den her tunge, ekstremt modne kirsebær. Rigtig god duft, som var der. Ingen af dem her vin, der har fået karaffel, så derfor er jeg faktisk positivt overrasket over. Lidt mere vandet i duften, i smagen, end jeg havde håbet på. Meget elegant, kunne man også vælge at sige. Altså, det her det er til det lidt lettere. Vandet, synes jeg, er kodet her. Ja. Men alligevel, eftersmagen er god. Jeg kan godt lide eftersmagen, den kommer frem. Den er virkelig, virkelig blød, poleret, fløjl. God, rigtig god, super lækker frugt. Det synes jeg faktisk. Det her, det er en virkelig altid vin, tror jeg. Der er rigtig mange politikere. Det her, det er en af de bedste måder, jeg kender at få Malot på. Ja, det smager rigtig godt. Det er klassisk, det er elegant, men der er stadig masser af smag, også i eftersmagen. Der er nogle noter, der jeg sidder og graver i, og jeg vil sige, snart Bordeaux til 129 kroner. Ja. Det bliver svært og svært at finde. Det gør det. Og det skal jo ikke blæse nogen af stolen 130 kroners...
Bordeaux. Det skal det ikke, og det gør det heller ikke, men det er helt sikkert. Det er godt. Jeg synes faktisk, det er rigtig godt. Begge vin overrasker faktisk positivt i dag. Det er ikke nogen af dem, jeg har smagt før. Det må jeg nok sige. Altså, begge to super eksempler på elegant, klassisk fransk vin. Det vil sige, det er ikke nogen, du skal tage din aller kraftigste, hverken peber eller bernæssauce eller noget til. Ej. Det kan det overhovedet ikke klare, men en for sig eller bare til nogle lettere retter, til noget kaldt, ja. Kunne det begge kaldt, være. Kaldt, når du noget eller andet, og så lige køre det op i den her franser, ikke? Så vil det være fint. Pointmæssigt? Pointmæssigt ligger jeg slut 80'erne. Det gør jeg også på dem begge to, faktisk. Ja, de skal have lige meget, synes jeg. Ja, de ligger utroligt tæt. Rent personligt vil jeg hellere sidde med Pomerolen. Ja, det er også helt vejret hellere, men ja. Vi bliver nødt til at holde, og selvfølgelig også, hvad er det for en stil, vinkvalitet, versus stil og sådan noget. Så jeg synes, den skal ligge på den 89, 88, 87, 88, hvad synes du? Jamen, jeg synes godt, skal vi ikke sige en 90 på den der? Nej, det synes jeg ikke. Skal det ikke være? Lad os gøre det. 90 på den der, og så lad os sige, hvad vil du sige på den her? 88 eller 89? Så skal den have, den skal have 89. 89, det synes jeg godt, vi kan. God. Det synes jeg bare, at der lad os gøre det. Ja. 90 point på Chateau Aubinet til 129 kroner, det bliver et godt køb, og det bliver også et godt køb til 89 point til Chateau de Verdieu. Ja, det er så også 90, og så del det, ikke? Altså, det skal det også være 90? Nej, jeg siger stadig, men det er dine ord. Det er min. Fint. Skål.